Simon Kjær, det bliver til en 5-0 sejr her. Hvilke svar fik I svar på i dag? Nå, men det var lige, ikke om det var så meget svar, men lige så meget at få trænet det. Og så kan man se lidt på video, om der er nogle omstillinger, vi skal være ekstra opmærksom på, og om vi skal prøve på at øge farten endnu mere, om der er måske nogle stationer, man kan springe over for at øge tempoet endnu mere. Så det var super fint. Det med at have en træning, det er ikke altid det samme, altså, fordi at de giver jo også alt, hvad de har, og til træningen bliver det nogle gange lidt anderledes, hvis man skal spille 90 minutter. Så det var rigtig, rigtig fin optakt, og det skader vi heller ikke på selvtiden, når vi er 5-0. Det er netop og 9-0 i de seneste to landskampe. Altså, hvordan er selvtilliden på det her landshold lige nu? Jamen, der er en stor tro på tingene, og hvad kan man sige, de ting, vi har fokus på, synes jeg passer rigtig, rigtig godt til de spillere, som vi har. Prøver på at få det bedste ud af enkelt, og jeg synes, det ser rigtig, rigtig fint ud, og bliver ved med at bygge på. Som du selv siger, 9-0 i to kampe, jamen, det vil så være et stykke tid siden. Dig selv, du har anførbindet på, det går jeg ud fra, det betyder, at du også er permanent anfører nu. Hvordan er det? Fantastisk. En kæmpe ære for mig, og noget, jeg er utrolig taknemmelig for. At det så lige er i Horsens, er selvfølgelig også specielt, også for min familie. Min familie var her, så det var en stor aften og noget, som jeg er utrolig glad for. Hvad betyder det for dig, det der anførerhverv, og hvad betyder det for den måde, du ligesom skal agere på landsholdet nu? Jamen, jeg skal selvfølgelig tage et større ansvar og prøve at dirigere nye og unge, og ligesom prøve på at holde trådene sammen med trænerne, og selvfølgelig også med de andre rutinerede. Vi er mange unge og nyt system, og det kan nogle gange komme nogle misforståelser, så det er jo ligesom meget med erfaring, der har du nogle gange lidt nemmere ved at se de ting, så det er selvfølgelig noget, jeg prøver på at hjælpe med, men ellers så skal jeg bare spille fodbold. Og du må udgå forholdsvis til pausen her. Hvad fejler du? Jamen, jeg fik et slag på hoften, og lige præcis på det punkt, jamen, der er ikke særlig meget plads, når det begynder at have op, så det hæmpede mig en del i min bevægelse til sidst, og så var der ingen grund til at tage en chance. Kan du spille søndag? Skal vi frygte for, at du ikke kan deltage der? Nej, jeg er klar til søndag.